Det har gjort, at jeg kunne finde den manglende brik. Ikke bare én gang, men flere gange. Når vi har haft det tastet ind i vores program her, så kan du søge på et navn, du kan søge på et sted, du kan søge på, hvad de er. Der er mange, mange flere muligheder ved at komme ind og få det indtastet. Ej, det så synes, det er sjovt, det er jo jeg er kun et ekstra plus. Men jeg tror nok, der er mange, der bruger det. Det har været super godt for mig, som er nybegynder, at have et sted at kunne gå hen og ligesom starte der. Jeg synes, det er en god overbygning oven på kirkebøgerne og folketællingerne, fordi at man der meget hurtigt kan slå det op og kan se det ligesom samlet. Og dels kan man så få meget hurtigt få præsenteret sådan en hel husstand. Altså, det begyndte jo med, at jeg begyndte på slægtsforskning. Og så fandt jeg ud af, at der var nogen, der indtastede noget, som jeg kunne bruge, og så synes jeg også, måtte indtaste noget til dem, de kunne bruge. Og så er jeg bare hængt ved. For altså, jeg synes på sin vis, det er spændende at følge udviklingen i samfundet igennem det her. Niels Rasmussen og hans kone, Marie Jensdatter, der er mine oldeforældre. Og hernede har vi ham på Dansk Demografisk hjemmeside som 3-årig dreng. Og her har vi så billeder fra hans liv. Og så har vi i det her fælde her, har de kun skrevet en skræddersvend med et D. Samtidig så skriver de med to. Det er også sådan. Spænding i tilværelsen. Den her genvej ville man jo ikke kunne opnå, hvis ikke der var nogen, der havde siddet og tydet kirkebøgerne og folketællingerne og få det oversat og få det tastet ind, sådan så det er let IT-tilgængeligt i dag. Vi har kilden på den bagerste computer. Det ligger jo på Arkivalie Online, og det taster vi ind i et skema. Så kan jeg faktisk finde mine 3 gange tip oldeforældre. Maren Christensdatter, og det er jeg meget stolt over, at jeg har fundet ud af. Der har vi Oline, Margrethe, og så kommer det sjove af det. Det er min oldemor, som jeg har fundet i 1880 folketællingen. Hun er, hvor er hun? Hun tjener i Thisted Købstad, Lille Torv 55. Ej, det er helt utroligt. Forhuset B. Og jeg har aldrig før set hende i den folketælling 1880, fordi jeg vidste ikke, hvor hun var henne. Jeg har bare vidst, at inden hun udvandrede til Amerika, at så var hun ude at tjene. Men jeg har forestillet mig, at hun mækkede køer på en landbrug eller et eller andet. Men hun er så faktisk inde i Thisted by, og det synes jeg er helt pragtfuldt at opdage. Ja, det er en guldgruppe. Jeg er så glad for, at den er der. Jeg er så dybt taknemmelig for alle de mennesker, der bruger deres tid på at sidde og taste. Det er lidt uoverskueligt, når man lige kigger på det. Men man tager en ting ad gangen, og så lige pludselig så er man færdig. Jeg har jo så fundet min far og min bedstefar og min oldefar også. Og det er jo meget interessant, for jeg har jo startet at skrive min egen livshistorie. Vi har mange gode sider til slægtsforskning, men det er en af de sider, man ikke kan undvære at bruge. Jeg kan kun sige tusind tak. Det er mere end fantastisk. Det er simpelthen en heltegerning. Og det skal man aldrig glemme, at uden den frivillige indsats, så var det ikke blevet til noget. Det er rigtig flot. Så tak.